Så har vi her mor Timmermand. Og så prøv lige at se, hvor cute. Så går de rundt med Rose, ikke? Er det ikke bare cute? Ja, yeah, Thea! Jeg fik så ikke lige filmet på den led, som jeg ville, men... Mor Timmermand sidder og er lidt muggen over, at jeg har venner på besøg. Hun er i centrum.